Så er det blevet en lørdag, den 17. juni 2017. Solen skinner, fuglene synger, og i baggrunden der kører vindmøllerne lystigt. Hvor er det så lige, vi er henne? Jo, vi er på Skavebanen. Og hvad skal der foregå der? Speedway, 2. division 500cc. Imellem tre klubber, nemlig hjemmeholdet Holstebro, der kører i rød. Gæsterne fra Fjeldsted, der kører i blå. Og de øvrige gæster fra Glumsø, der kører i hvid. Der var et fantastisk dejligt vejr, men der var en lille detalje, som vi godt kunne have undværet, nemlig, der blæste en vældig vind den dag ude for vest. Og det er jo de nattergale, der synger sådan i deres sang om den her grønne Puk Maxi osv., men nu er det altså ikke lige Puk Maxier, der skal køre her på Skavebanen. Nej tak, det er nogle helt andre typer maskiner. Om et øjeblik så starter første heat, og de her anden divisionsryttere, det er nogle fantastiske friske mennesker, og jeg ved, at de vender slakker. Men jeg ved også, at, eller sagt på en anden måde, det opdager de, når de så er nede i den anden ende af banen, ja, så skal jeg sandelig lige lov for, så bliver der vendt slakker. Og det støver, og det her støv, det løb sammen med vinden på langs banen. Og jeg kan godt sige jer, med over broen og mit kamera, de elsker det. Jeg tror bestemt, at det er godt af at blive smurt med alt det støv. Men om et øjeblik, så starter første heat. Og der har vi i rød Nikolaj Vindeltrop, Holstebro. I blå Andreas Jensen, Fjeldsted. I hvid Mikkel Nielsen, Glumsø. Og det er, som vi kan se, Andreas Jensen i blå, der er lagt sig i front. Han har slået et kæmpe hul. Og han bliver unægtigt lidt af et problem for de to øvrige ryttere, i det han har ekstremt god fart på maskinen. Og så har jeg bare et kæmpe problem, for jeg vil jo gerne vise alle rytternes placering så nogenlunde på samme tid. Det kan jeg bare ikke, fordi jeg kan jo hele tiden sidde der og krydsvælge. Skal jeg tage og følge Andreas Jensen, eller skal jeg koncentrere mig om de to, der ligger på anden og tredje pladsen? Jeg prøver på at veksle imellem, men det er godt nok svært, og jeg har ikke sådan et tredimensionelt kamera, det jeg havde, men jeg kan kun være et sted ad gangen, og det må I altså tænke mig. Men som I kan se, så er Andreas Jensen på den nærmeste fløjen sin vej. Han kører i mål her, og så kan de øvrige to ellers se, hvornår det passer dem at gøre det samme. Det sker faktisk her. I heat nummer 2, der har vi i rød Max Bo Hjort, og i blå Chris Gade, og i hvid Jørgen Kvistgaard. Og Max Bo Hjort, han er en af de nyoprykkede fra 250 til 500cc. Og det er lidt af en udfordring for en ung mand som Max, at komme ud på den stærkere maskine, som en 500cc maskine jo er. Men jeg kender så også Max Bo Hjort så godt, så jeg ved, at den opgave skal han nok med tiden lære at beherske, helt på samme måde, som han gjorde med 250'eren. Men der er igen en gevaldig spredning. Og ja, som I kan se, så er Max Bo næsten, hvad det hedder, en halv banelængde foran rytteren, der ligger på tredjepladsen. Og jeg har faktisk rigtig dårlig samvittighed over, at jeg ikke kan dække det på sådan, som man kan se, der ser en indbyrdes imellem, men det kan min kamera bare ikke klare. Det jeg så nogle gange gør, det er, så prøver jeg på en sving for eksempel, når den forreste rytter har placeret mig, så vender jeg på de øvrige i feltet. Det blev så Max Bo Hjort, der scorede en hitsejr her i heat nummer 2. I heat nummer 3, der har vi i rød Michael Wissing, og i blå Kim Brinkmann, og i hvid Morten Kvistgaard. Og jeg kan da lige rekapitulere igen, altså det er hvid. Det er Glumsø og blå, det er Fjeldsted og rød, det er Holstebro. Og det er Michael Wissing, der har lagt sig i front. Og han har bestemt også fået slået et stort hul. Det bliver unægteligt en opgave for de to øvrige ryttere, at nå op i nærheden af ham.
Det er klart, når det er så varmt, og det så samtidig blæser, så tørrer banen ekstremt hurtigt ud, selv med baneservice og vander og gør ved, så kommer det altså til at støve. Det var så Michael Lissen, der vandt en heat-sejr her på vegne af Holstebro. I heat nummer 4, der har vi i rød Benjamin Nielsen, i blå Tobias Søgaard og i hvid Lukas Engslev. Og det er Benjamin Nielsen, der har lagt sig i front på vegne af Holstebro. Og han er også en af de unge 250-ryttere, der for nylig er rykket op på 500cc. Og det er naturligvis også for ham en køremæssig udfordring at få de flere kræfter at administrere. Og det tager naturligvis noget tid. Men med det kendskab, vi har til Benjamin Nielsen, der er jeg slet ikke i tvivl om, at det er en udfordring, som han også matcher. Her har han i hvert fald lagt sig i front. Og der skete så et eller andet med Benjamin Nielsens maskine derovre på langtiden, således at det blev faktisk Tobias Søgaard, der vandt heatet, og så kommer Mathias Nielsen her, eller undskyld, Benjamin Nielsen her, i mål, men det blev altså Tobias Søgaard, der scorede en heat-sejr i heat nummer 4. I heat nummer 5, der har vi i rød Nikolaj Vindelsov, i blå Chris Gade og i hvid Morten Kvistgaard. Og der er i øjeblikket en gevaldig kamp om førstepladsen imellem Chris Gade og Morten Kvistgaard. Det kan tilte til hvad side det skal være, men indtil videre ser det ud til, at det er Chris Gade, der ligesom har brugt det lidt længste strå. Og så væltede Nikolaj Vindeltorp her i rød. Det er jo ikke et alvorligt styrt, men han kom på højkant igen. Og det er, at Chris Gade, der nu har lagt sig lidt foran Morten Kvistgaard. Og det kunne godt se ud til, at Chris Gade i blå vinder heatet. Og så er Nikolaj Vindeltorp i rød kommet på højkant igen. Og det blev Chris Gade, der vandt heat nummer 5. Og så kommer rød rytter i over stregen her. Det er godt klart, godt lige at lægge sig ned, og så kommer på højkant igen. I heat nummer 6, der har vi i rød Max Bo Hjort, i blå Andreas Jensen og i hvid Lukas Engslev. Og det er Andreas Jensen, der har lagt sig i front. Og han ser ud til at have fået etableret et godt setup her på gavebanen. I hvert fald kører hans maskineri særdeles godt. Og hvis han så samtidig har en god startteknik, så går de to ting op i en højere enhed. Til hans fordel naturligvis. Og han har fået sig et pænt forspring her i heat nummer 6. Max Bo Hjort ligger på andenpladsen. Og så kommer Lumsø-rytteren til sidst. Men det var Andreas Jensen, der vandt heat nummer 6. Og så kommer Lumsø-rytteren her. I heat nummer 7, der har vi rød Michael Wissing Holstebro, i blå Tobias Søgaard og i hvid Mikkel Nielsen. Og det er Michael Wissing, der er lagt sig i front, og han er jo på hjemmebane og er godt kendt her. Og det har nok en fordel. Og har man så samtidig fået lavet det rigtige setup og fået startet på en god måde, ja, så er der altså en chance for, at man kan komme til at ligge for os i sådan et felt. Og der opstår også hurtigt en stor spredning i det her felt, i det der er ekstrem afstand imellem Michael Wissing og sådan hver, der rytter Mikkel Nielsen.
Og det var en ny hitsejr til Holstebro. I hit nummer 8, så har vi rød Benjamin Nielsen. Og vi har i blå Tim Brinkmann og i hvid Jørgen Kvistgaard. Og det er Benjamin Nielsen, der har lagt sig i front. Og han ser bestemt ud til at være godt kørende. Han er jo en af de få speedway-ryttere, der kører med tandrem. Det er jo noget mere renligt, end at køre med traditionel kæde og så oliesnøring. Og jeg spurgte faktisk Hans Nielsen på et tidspunkt her for ikke så længe siden, og der fortalte han, at han havde kørt med tandrem de sidste 3 år af hans karriere. Og når en suveræn speedway-rytter som Hans Nielsen bruger tandrem, så kan det jo kun skyldes, at han har haft gode erfaringer med det. Og jeg har også spurgt Benjamin Nielsen, og han lyder også til at være tilfreds. Og det blev Benjamin Nielsen, der på vegne af Holstebro vandt heat nummer 8. I heat nummer 9, der har vi i rød Nikolaj Vennentorp, i blå Tim Brinkmann og i hvid Lukas Engslev. Og det er jo sådan, at hvid det er Glumsø, blå det er Fjeldsted og rød Holstebro. Og det er i blå Tim Brinkmann, der har lagt sig i front. Han ser også ud til at have fået slået et gevaldigt hul. Der er i hvert fald stor afstand imellem ham og så nummer 2. Og der kørte Nikolaj Vennentorp desværre ind i barrieren. Men han kom derop igen og virkede til ikke at være kommet alvorligt til skade. Men det blev Tim Brinkmann, der vandt heatet. I heat nummer 10, der har vi i rød Max Bo Hjort, i blå Tobias Søgaard og i hvid Morten Kvistgaard. Og det er Tobias Søgaard, der har lagt sig i front, men Max Bo Hjort, han yder i hvert fald modstand, så det vil noget. Og faktisk så kommer han forbi og laver en suveræn overhand, men prøv så lige at se. Altså, det er virkelig en battle, der vil noget imellem rød og blå kører. Det kan tilde til, hvad side det skal være. I øjeblikket, der har Max Bo Hjort altså fået reflekseret, så han er forrest. Det ser godt ud, det der, men så sker der jo bare det uforudsigelige speedway. Altså, det er jo en fantastisk charmerende sport. Og prøv så lige at se her. Ej, det er næsten til at græde over på vegne af Max Bo Hjort, at Tobias Søgaard, han når lige at hukke ham på målstregen. Det er jo altså stærkt kørt, både af Tobias, eller Max, og Max og Tobias. I heat nummer 11, der har vi i rød Michael Wissing, og i blå Andreas Jensen, og i hvid Jørgen Kvistgaard. I må lige undskylde, at vi lige har rodet rundt i navnene i heat nummer 10. Jeg synes bare, det er jo helt fantastisk, altså. Prøv lige at tænke jer, Tobias Søgaard og Max Bo Hjort, en kamp, de udkæmpede. Helt utroligt, altså. Og her foregår der jo også en drabelig kamp. Prøv lige at se der. Så kommer Michael Wissing ligesom skudt ud af en kanon. Og så snupper han altså lige førstepladsen for næsen af Andreas Jensen. Og Andreas Jensen, han har ellers kørt rigtig stærkt i de to foregående hit, han har været ude i. Men jeg skal lige love for, at det fik Michael Wissing lige lavet om på det. Føj! Og Michael Wissing, han er næsten flyvende. Og det har Andreas Jensen bestemt også været. Så der må... Jeg kan nok vide, hvad Michael Wissing har gjort ved maskinen i mellemtiden. Det kan være, at han har en hemmelig formel af metanol. Og så kommer Glumsø-rytteren der. I heat nummer 12, der har vi igen i rød Benjamin Nielsen, i blå Chris Gade og i hvid Mikkel Nielsen. Og prøv også lige at se der.
en kampdag mellem rød og blå rytter. Der er bare lige tale om, at de vil simpelthen vinde begge to. Og det kan også tilde til begge sider. Og det er flot. Prøv at se der, de ligger lige side by side. Og de er bare så tæt på hinanden. Det er helt utroligt. Det er rigtig ræs, det der. I fortjener kanon ros for det der skidt, hvad I leverer. Men det ser ud til, at ja, prøv nu at se. Benjamin, han kommer altså bare igen. Han vil ikke slippe Chris Gade. Se der, op foran igen. Det er utroligt altså. Altså, det er sådan en gang ræs, der er rigtig sjov at se på. Og på en måde er det synd, der ikke er flere, der tager ud og ser de her anden divisionsmatcher. For de er rigtig og egentlig underholdende. Og se så der, jeg kan godt sige, altså jeg har noteret Chris Gade som vinder. Men jeg skal lige love for, det var close. Det var så close, som det næsten kunne være. Så har vi hit nummer 13. Der har vi i rød Max Bo Hjort. Vi har i blå Tim Brinkmann, og vi har i hvid Mikkel Nielsen. Og prøv også lige at se den battle, der foregår her. De er så kanonstædige i begge to, både Max Bo Hjort og Tim Brinkmann, og de vil ikke give sig. Jeg skal komme efter dig, siger Tim Brinkmann, og han bliver bare ved. Men så har Max Bo altså en eller anden hemmelig formel, og den sporer han lige op for. Og så får han altså slået et lille hul, men hele i sådan en speedway-mask er så uforudsigeligt, så der kan ske alt. Pludselig så kan man, altså en rytter møde et spor på banen, og så siger det bare wow, og så kommer han som skud ud af kanonen. Det ser man nogle gange. Men Max Bo, han har altså lagt sig i spidsen, og det kunne jo da godt se ud som om, at Tim Brinkmann, han får problemer med at nå ham. Det blev Max Bo, der scorede en heatsejr på vegne af Holstebro i heat nummer 13. Og igen, så kommer Lumsø desværre til sidst. I heat nummer 14, der har vi igen i rød Benjamin Nielsen, i blå Tobias Søgaard og i hvid Jørgen Bisgaard. Der sker desværre det for Benjamin Nielsen, at han får maskinproblemer, og han udgår. På indværende tidspunkt, der kører han bare meget langsomt, men så vidt jeg husker, så stopper han definitivt med at køre. Og det gjorde han faktisk der, der kørte han ind på indervandet. Og så er det jo Tobias Søgaard, der ligger i front, og Jørgen Kvistgaard, der ligger på anden pladsen. Med den placering, som Tobias Søgaard har erhvervet sig her, der er der næppe tvivl om den resultat, der kommer ud af det her heat. Det bliver Tobias Søgaard, der vinder heatet. Og så kommer Lumsø til sidst. I heat nummer 15, der har vi igen i rød Michael Wissing, i blå Chris Gade og i hvid Lukas Engslev. Der er også en fantastisk kamp der. Men det kan være, at den var kort. For det ser ud som om, at Michael Wissing, han er fløjen. Han har tændt efterbrænderen. Og så er Chris Gade tabt. Når jeg siger efterbrænder, så er det fordi, jeg har faktisk set et foto af sådan en speedway-maskine, hvor man ser udstødningsrøret bagfra. Og der står altså sådan en blålig flamme ud af den. Og jeg tænker, ja, det minder jo næsten om sådan en efterbrænder på en F-16. Den er nu ikke blålig, men alligevel. Og jeg kunne fantastisk godt tænke mig at opleve, hvis det er umuligt at se, om det er rigtigt, at der kan komme sådan en flamme ud af udstødningsrøret på sådan en speedway-maskine. Det ville jeg godt filme, hvis det kunne lade sig gøre. Men det er Michael Wissing, der har lagt sig i front. Og med den placering, han har der, der er der næppe nogen tvivl om, at det blev en ny heatsejr til Holstebro. I det sidste heat, nemlig heat 16, der har vi igen i rød Benjamin Nielsen, i blå Andreas Jensen og i hvid Morten Fiskår.
der har Benjamin igen. Ej, prøv lige at se støv. Og det aller værste med det støv, det er, at det kom ned til os i en anden ende af banen. Det er jo bravende uretfærdigt. Men prøv at se der, det kommer lige forbi mig. Jeg kan godt sige, at min kamera har altså ikke godt af det der. Men det er altså Benjamin, der igen har lagt sig i front her. Og der ser det ud til, at hans maskine den kører som velsmurt. Og så ligger Andreas Jensen på andenpladsen, og Morten Kvistgaard på tredjepladsen. Men Andreas Jensen, han er altså ikke sådan en, der giver sig og ligger sig i græsset og siger, jeg overgiver mig. Nej, nej, han bliver ved med at kæmpe. Men det kunne godt se ud som om, at Benjamin han trækker det længste strå. Og det gjorde han faktisk her. Og det var som sagt slutningen af 2. divisionsmatchen på Skabebanen lørdag den 17. juni 2017. Og slutresultatet blev, at Fjeldsted de kørte 40 point hjem og Holstebro 34 og Glumsø 21. Og så var der et par af de her fantastiske unge ryttere, nemlig Max Bo Hjort og Benjamin Nielsen, der kørte på baghjul for mig. Og det skal I have rigtig mange tak for. Det holder jeg utrolig meget af. Så gør endelig det en anden god gang. Det kan både min kamera og jeg rigtig godt lide. Det var, hvad vi havde at vise fra Skabebanen. Kan I alle sammen have en fortsat god dag, og tak fordi du kigger med. Og så skulle der naturligvis deles blomster og lykønskninger ud til vinderne, nemlig rytterne fra Fjeldsted. Og da det var tørt og fugtigt og varmt, så blev det helt vand på dem, fordi det er jo med til at modvirke, at de visner.